Det er fuldstændig surrealistisk, at det er som om, jeg bliver trækket til at reagere hver gang. Og jeg kan ikke holde stil mere, for jeg har ikke noget støtte. Og det er jo rundt med en konstant... man kan ikke blive ved med at tro på sig selv, en fornemmelse af, at det har gjort et eller andet helt vildt forkert, som der ikke er nogen, der vil sige. Men jeg ved sgu da, hvad mest jeg kan slå mink ihjel. Jeg er ikke så lige til mig selv, og jeg har ikke dækket over nogen. Jeg er ikke fået fake news på, i lokalaviser eller i hele Danmarks nyhedsflade. Det har jeg trods alt ikke gjort. Jeg skulle da trods alt være glad om, at min kone der ikke var der eller et eller andet. Men jeg er galt, jeg synes, at det virker. Det virker drillagtigt, og jeg kan simpelthen ikke se, hvad det skal til for. Jeg sidder og siger alvorlige ting, bliver stadig grinet. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at det virker så super. Jeg vil ønske, at jeg har svar, fordi hvis man gerne vil have, at man skal dø, så kan man da få gjort det. Og man ikke kan forvente noget, som er mere positivt over livet, så gør man da det. Men altså, det må man jo så heller ikke, fordi så skal man jo blive psykiatrisk. Jeg vil ikke egentlig godt tænke mig, hvad det her er. Det er meget, meget underligt, og det virker uforståeligt ondskabsfuldt, at man sidder tilbage med et eller andet med. Man må virkelig være en idiot eller et eller andet, men så skal man jo slet ikke tænke. Jeg fatter ingenting, og jeg forstår overhovedet ikke. Jeg har blivet undgået i så mange år, og jeg vil kunne korrigere det, jeg sagde, hvis der var nogen som helst, der ville forklare mig, hvad det her handlede om. Men man kan ikke blive ved. Selvfølgelig bliver man usikker og bange, og jeg ved da godt, at folk vil være primært afvisende, ikke? Og det er fandme underligt ikke at have talt ordentligt med nogen i flere år, fordi de kan jo ikke svare. Der er ikke nogen, der vil sige noget som helst. Det var den dag, man kan give mig et klart besked om, hvad det handler om, og hvem der har gjort hvad, og hvad der er foregået, ikke? Så vil jeg være meget taknemmelig, så har jeg noget at holde mig til.